pick battery up. Jeg kan ikke samle det op. Kan I høre ham der grine? Det er Freddy, der griner, Gustav. Hvor er du henne, Gustav? I am Freddy Fazbear. Gustav, hvor er du henne? Ho. Du er lige der. Jeg skal finde noget graffiti. Altså, hvornår må vi åbne den igen? Hvor er den henne? Hvad laver du? Det er første runde, jeg spiller. Først. Ja, det... Nej. Jeg dør. I am dead, jeg er død, jeg er så død. Freddy Fazbear løber efter mig, min stagestreng. Hvor vi er døde. Godnat, jeg er død. Vi har altså ikke død endnu. Jeg kommer hen til os, Bauer. Nej, gør jeg. Kan du ikke se det der blå lys? Nej. Det var ham. Jeg tror ikke på det. Det blå. Kom. Du går frem først. Nej, det gør jeg sgu ikke. Bauer. Der er mest kød på mig, så han går efter mig, så jeg får ikke plads. Du er sort. Han skal åbne der. Jeg står og hører ham. Graffiti. Har du gør jeg? Nej, det er ikke engang. Jeg gør. Jeg hører ham rimelig meget. Hvad? Ja, kult. Flot. Han Han kommer til er i mig. restroom, han er i restroom. Han kommer ind til mig, Sip. Jeg sidder inde på Sip, tegnet. jeg kan se hans smil. Jeg sidder på Han tegnet. kommer til mig, Sip. Hjælp! Så løb for helvede. Sprint. Vi er så udløbet den her tid, hvor vi lige har lidt tid. Og hvad skal vi gøre? Skal vi clean up graffiti og pick up drawing? Jeg så lydet. Hvor er jeg henne? Jeg har aldrig fået et større jumpscare i mit liv. Hvor er der en? Dreng, vi fuck! Nej! Jeg døde! Ned på knæ, dig. Jo, Han i hjørnet, hun gik kun ind i den der dør der. Så du skal skynde dig. Du skal klikke på de der to for at connecte den. Hvad? Du skal skynde dig! Ja, okay. Se sig ind. Kom. Kom nu ind. Nej! Han kommer sikkert ham der på et eller andet tidspunkt, der kan. Hvor er han henne? Nogen der ved det? Han er ved entrance og tror jeg. Fuck, jeg er ude! Hvem er ude? Foxy. Nej, det luk døren. Hvorfor lukker du ikke døren? Bauer! Jeg var invincible. Jeg troede bare, jeg kunne... Fucking idiot, mand. Jeg troede bare, den gik. Altså, hvad er det, vi spiller med Bauer for? Jeg har der egentlig. Jeg går igennem! Ho. Han er der. Hvor? Er det ham der? Prøv at gå over til ham. Det ser sgu lidt underligt ud. Mike, det der er Det er fast bøg.